Tak skal det have. Okay. Her er noget, jeg synes, vi kunne lave om med Danmark, og det er vores tv-programmer. Nu har jeg ladet mig fortælle, at Hammerslag er hvis ikke det mest set, så et af de mest sete programmer i Danmark. Altså Hammerslag. Hvor hold af malere skal gætte prisen på et sommerhus. Og dem, der kommer tættest, har så vundet en kogebog fra Claus Meyer. Kan I sove bagefter? Det show, det er som at se mælkebøtter visne i slow motion. Og det har potentiale til at være et super fedt program. Det vil ikke engang koste noget at lave det fedt. Vi kunne sælge det til resten af verden. En lille ændring. Det hele ligger i titlen. Hammerslag. Der skal bare være en konsekvens, når man gætter forkert. Vi er der næsten. Et fingerled per 100.000 kroner, og så fremdeles. Men gaderne vil ligge øde. Skal vi knalde? Nej, jeg skal hjem og se Hammerslag. Okay, det forstår jeg godt. Jeg går med. Nogle gange så skal vi kigge på, hvordan de gør i Amerika, for der laver de altså fandme fjernsyn, der basker, ikke? De har selvfølgelig også andre budgetter, men de giver den også gas. De tør noget. Hvis de laver et make-over-program, så saver de altså knoppen af folk og sætter en robot i stedet for, ikke? Og herhjemme et make-over-program. Jesus fucking Christ. Før var jeg fed og grim, nu er jeg fed med pagehår. Ja, det er flot. God vagt. Er der et show, jeg hader, så er det det der. Hvad er det værd? Hvor en eller anden i de mega jord har været op på sit tørreloft og fundet en gammel serveringsbakke med ormehuller i. Og tænkt, sikke en skat. Hvor er det heldigt, at Indiana Jones endnu ikke har sparket med dør ind og stjålet dette værdifulde arvestykke. Jeg må hellere drage ind til advokaten i TV-byen og gøre en røv ud af mig selv på landsdækkende TV. Og stå med kasseapparater i øjnene og silende mundvand. Og sige, hvad må den er værd? Og jeg elsker, når den ikke er en skid værd. Så spiser jeg et stort stykke sandkage. Og det er altså ikke noget, jeg under mig selv så tit. Men lige der. Jamen, så kald det små sko, kald det jantelov. Jeg kalder det god kage. Især hvis han virkelig har sat forventningerne oppe. Og advokaten bare giver ham narrefjapper og hjælper ham på vej til at tro, at den er endnu mere værd. Nej, det er jo en ægte brødrene Jokum Junkersen bakke med guldhåndtag. Hvor har du den fra? Det er jo vanvittigt. Og sikke en stand ned, det er jo virkelig, virkelig flot. Jeg troede slet ikke, den eksisterede. Jeg har set håndtegninger, men jeg troede faktisk, det var en røverhistorie. Der er den altså. Wow. Sikke et samlerstykke. En 11-12 millioner minimum. Det kan du godt regne med, hvis du altså har dem begge to. Nå. Ja, ej, som den står for sig selv. En 6,67 kroner kan du roligt regne med. Jeg tror godt, jeg kan klippe et lille stykke kage med herned. Og prøv at, jeg vil have ondt af støderen, hvis han bare gjorde, som jeg ville have gjort, ikke? Hvis han bare sagde, noget lorterøv. Men at han kører den dårlige taber og skal stå og spille tapper, det gider jeg ikke se på. Fordi man kan se hans underlæbe bævre og lige står sådan. Nå, det er også lige meget, for jeg havde slet ikke tænkt mig, at jeg ville sælge den alligevel. Nej, det er klart. Nej, jeg synes bare, det var meget sjovt lige at høre, hvad den kunne have indbragt. Så skal jeg fortælle dig det. Den kunne have indbragt dig et blæs i pomfritten, hvis du havde blevet derhjemme og så lavet morgenmad på sengen for din kone på den bakke, i stedet for at finde digterhatten frem, din klamme klovn. Du har et kedeligt liv og et kedeligt loft, og jeg håber, din busbillet hjem koster 68 kroner. Jeg tror lige, jeg kan tage et stykke til. Der er kun ét program, jeg er nødt til at have respekt for i Danmark, og det er Bamse og Kylling. Fordi det har kørt så længe. Jamen, det er underligt at have haft sådan en følgesvend i livet. Ikke? Jeg er vokset op til Bamse og Kylling. Hvis jeg får børn en dag, så kommer de jo også til at vokse op til Bamse og Kylling. De kan arve mit sengetøj. Det er da meget sjovt. Som 15-årig, der var jeg en dag i praktik hos Bamse og Kylling. Eller hos Bamse. I Bamse og Kylling. Eller jeg var ikke inde i Bamse. Jeg var til gengæld inde i Luna. Meget god scoring af en 15-årig dreng med akne i hele krødderne. Fuld sving gav vi den der i Bamses bedste gæstestol. Så væltede skorstenen, så blev vi opdaget. Så kom løven ind der og hævde mig væk. Og jeg var, Luna! Ja, det var et kæmpe drama. Jeg blev sendt tilbage til skolen. Hun var lige ved at blive fyret. Og problemet var, at hun skulle filme videre. Og hun insisterede på, fordi hun blev gravid. Og hun ville beholde vores barn. Ikke? Det var derfor, de gav den der tælfragt op for at skjule dunken, da det begyndte at vokse. Det er da rigtigt. Det tror jeg ikke en skid på.
Det synes jeg er latterligt, efter vi har haft en hyggelig aften sammen. Altså kan man fornemme den der tvivl, når jeg så kommer med noget, der er vigtigt for mig, og måske ikke er helt nemt at snakke om. Det synes jeg er en ærgerlig måde at slutte aften på. Lad I ikke mærke til, at der pludselig dukkede en ælling op på mystisk vis i det program? Mine damer og herrer, Mahmoud